Vi skal også lige prøve at se nærmere på solve-kommandoen og hvordan den kan bruges til at løse simple opgaver. Solve er en kommando, der tager to grupper af argumenter. Først så tager den ligninger, som skal løses. Og derefter så tager den de ting, der skal løses med. Det kan være variable. Skal lige stave rigtigt. Og et eksempel på det, det kan være, hvis du har en ligning i stil med 5a plus 2 lige med 3. Bare for at tage et eller andet simpelt. Så er det din ligning. Nu skal jeg selvfølgelig lige skrive det rigtigt. Matematik vil meget gerne have, der er 2 lige med tegn her, fordi så viser man, at venstre siden skal være lige med højre siden. Det er så din ligning. Og så den variable, det kunne så være den størrelse i den her ligning, du gerne vil have isoleret. Det vil typisk være a i det her tilfælde. Man kunne også forestille sig, at den havde set ud som 3a plus b lige med 27. Hvis man havde det her, så kunne det give mening både at have, eller enten at have a, som man gerne vil have isoleret, men man kunne faktisk også bruge b. Det vil give to forskellige resultater, men det kan vi komme tilbage til. Første gang vil jeg lige prøve at vise, hvordan man kan bruge solve til at løse et lille ligningssystem i stil med det her. Så vi tager lige fat i Mathematica. Først så skriver jeg ligningen ind. Så 3x plus 5 lige med x i anden. Det gemmer jeg så i variablen EQN. Så vil jeg gerne løse den her ligning med hensyn til x. Og så vil jeg se, hvad det er for et resultat, der kommer ud. Det Mathematica så fortæller mig, det er for det første. For linjen herop, der viser mig, hvordan den har forstået det her udtryk. Og hernede, der er resultatet af solve så vist. Den siger, den har fundet to løsninger, fordi der er to dellister inde i den her, hvor den første løsning, det er en halv, og så gang det, der står inde i parentesen her. Og den anden løsning er så også en halv, men så gange en ny parentes. Og ja. Så har vi egentlig lige det, vi skal bruge fra solve. Vi kan også bruge solve på et andet problemtype. Det er, hvis vi har et ligningssystem, som for eksempel det her. Så taster jeg dem ind som EQN1 for den første, og EQN2 for den anden. Jeg fjerner lige output. Det er der ingen grund til at se på. Sådan der. Så brokker den over, at der er et eller andet med A og B, der er beskyttet. I første omgang løser det lige hurtigt ved at skrive A, A og B, B. Og det bliver den. Ah, det var fordi, jeg havde skrevet forkert her. Der skulle være de der to lighedstegn. Sådan der. Så kan den godt være med. Og det næste, jeg skal gøre, det er så bede solve om at løse begge de her ligninger. Det vil sige, at jeg skal både løse EQN1, og jeg skal løse EQN2. Og det fortæller jeg den ved at lave de her to og-tegn ved siden af hinanden. Og det jeg gerne vil have ud i løsningen, det er et udtryk for A, og jeg vil også gerne have et udtryk for B. Og så kan vi prøve at se, om den kan levere det til os. Det ser sådan ud. Så det vil jo være et godt udgangspunkt. Vi kan faktisk lige prøve resultatet af. Så vi gemmer det i en variabel. Og så kan vi så prøve at bruge resultatet på de to ligninger. Så hvis jeg bruger det på EQN1 ved hjælp af en erstatningsregel, så ser det sådan her ud.
den bliver beregnet til at være sand. Det må så være fordi, at den ene side bliver lige med den anden side. Og vi kan så prøve at gøre det tilsvarende med den anden, og den ser også ud til at blive sand. Yes, det var lige en meget kort kom i gang med solve.